Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til en Survival Games video. Vi spiller ind på MCSG serveren, og vi skal spille noget Survival Games. Og jeg kan allerede sige nu, at jeg er en lille bitte smule dårlig til Survival Games, for ikke at sige rigtig, rigtig dårlig. Men jeg synes, at jeg gerne vil spille noget Survival Games, fordi det er hyggeligt nogle gange. Så ja, lad os gøre det her. Lad os tage den her over. Der er ikke nogen personer. Oh, wow, jeg kan ikke tage en skid. Nå. Okay, det failede vi meget, meget grusomt. Lad os løbe herop. Kan vi ikke komme op fra den her arena? Jo, der er en stige op herover. Og der er en anden, der har fået den samme idé. Okay, så ja, hvis der sidder nogen sådan pro Survival Games spillere her iblandt og ser den her video, så vil jeg råde jer til, at hvis I har i tankerne, at I gerne vil se noget pro Minecraft PvP noget, så er det nok ikke den rette video, at I kommer til, fordi at det her, det er virkelig the noobiest noob shit of all noob shit. Men hvis I er ude på at få måske noget sjovt ud af det her, og ikke tænker det andet, som jeg lige nævnte, så er I kommet til det rette sted, fordi det her, det skal sgu nok blive hygge. Okay, vi har et våben. Så, lad os få kickstartet det her på en rigtig fed måde. Vi har faktisk en iron chest plate, det er okay. Man kan løbe ovenpå. Nej, hvor fint, de har jo pyntet det her andet. Der er bare den bedste pynt at putte vines over det hele i ens hus. Okay, der var faktisk en kiste. Hvorfor var det en trap chest? Nu er jeg bange. Okay, vi er på et tag. Vi er on a roof. Jeg ved virkelig ikke, hvor jeg skal hen. Jeg kender overhovedet ikke det her map. Og jeg ved ikke, jeg tror ikke, det er særlig populært. overhovedet. Men vi har et svær faktisk. Lad mig lige se. Hvis vi nu lige sætter den deroppe. Vi har en båd, vi har en kylling, vi har det der, som vi ikke skal bruge. Så lad os løbe den her vej. Wow. Okay, det er så bordet det her. Lad os løbe tilbage. Vi bliver nødt til at finde nogle kister. Der ser ikke ud som om der er særlig mange kister i det her. Jeg har i hvert fald ikke fundet nogen. Jeg har ikke haft held med mig. Det gælder vel egentlig om at finde noget. Noget der ser interessant ud. Ligesom ham. Vi har bare ingenting. Så vi hvor svært han havde. Kan vi lige scoute ham lidt her. Mad. Han er deroppe. Vi kan måske backstab, men jeg tror ikke han har set os. Han er der. Kan vi hoppe herover? Nej. Jeg tror ikke, han har noget svært. Lol, han har ikke noget svært. Okay, vi fik ham. Okay. Lad os lige smide det her væk. Og en diamond fik vi også. Og nogle pil. Og det der. Okay, så det var ikke det bedste ting, han havde. Han havde ikke noget svært overhovedet. Men det var fint nok. Han havde en diamond. Så hvis vi finder en til, så kan vi måske lave diamond. Diamond sword. Giver det her mad? Lol, man kan godt nakke den. Okay. Der er en kiste her. Du er deroppe. Noget mad her. Vi mangler en helmet. Det var der ikke der. Okay, lad os snakke nogle af de her køer her. Så får vi... Vi gider ikke det der læder, der er det, vi smider derop. Og nogle grise. Kom her. Ja tak. Okay, det er fint nok. Var det... Nej, det var... Jeg tror, jeg så syner. Vi må vel bare løbe videre. Der er også en kiste hernede. Vi har en bue. Vi kan rent faktisk ramme nogen nu. Det er en god ting. Tror jeg. Hvad? Hvor skal vi løbe hen? Hvor mange er tilbage? Der er 6 spillere. Der er ikke så mange spillere i det her game. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Fordi at ellers så bliver man bare rapet lige i starten. Og eftersom at jeg er pisse dårlig, så synes jeg, at... Ja, det er en god ting.
Så lad os se, om vi ikke kan vende det her. Hvad er det her for noget? Det her, det er jo vanvittigt. Hvad er det for noget? Hvad skal det forestille? Åh. Min ninjaen. Nej, så rammer vi ham ikke. Hvor blev han af? Åh, vi fik ham. Åh, der var endnu en diamond. Lad os lige løbe lidt væk. Han spiller derop. Kommer han efter os? Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke, han gør. Nej. Helmet. Golden apple. Vandmeloner. I stedet for hvad? Det der. Der er også en nedenunder os. Okay. Jeg troede lige, vi var omringet. Nej, nej. Okay, det der, det kan vi godt bruge. Tror jeg nok. Stone sword. Gider jeg kan kaste ud til ham. For hvad ville han måske ikke bruge det til? Hvis han fik fingre i sådan noget. Jeg kunne godt bruge et crafting table. Er der ikke et ind i midt? Åh, vent, var der ikke en person hernede egentlig? Jeg synes, jeg kunne huske. Nu må vi lige se. Åh, der er en derinde. Okay, jeg har ikke lyst til at dø nu. Så lad os lige hurtigt få fyret op. Og der er et crafting table, ja. Nej, ikke team. Han har iron sword. Nej, så får han mig i FNS. Og vi fik ham også. Hold, vi har 3 diamonds nu. Okay, hvis vi nu bare lige holder os herover. Iron sword. Det er bare lidt til, hvis der kommer nogen andre. Det der, den gider godt lige at bruge. Jeg er ret sikker på, at man faktisk ikke kan bruge mushroom stews. FNS har vi. Det virker måske ikke så godt. Den der. Ud med dig, ud med dig. Food. Vi har alt for meget mad. Og væk med den der også. Godt, vi løber ind og laver diamond sword hurtigt. Uden der er nogen. Okay, gør det. Ja, kom nu. Godt nok. Nej, vent. Jeg fucker helt op. Sådan der. Hvad så, hvor folk henne? Vi skal have nogen. Vi skal have fundet nogen. Jeg er ret sikker på, at der var en udenfor. Åh, oh, okay. Der er de der to. Åh, oh, shit, de er dårlige jo. Og de prøver at teame mod mig. Åh, oh, nej. Wow. Nej vel? Okay. LOL! No fucking way. Og han går efter lootet. Nej, så får han mig i FNS. Åh, vi vinder! Vi vinder! Og jeg brænder. Okay, men vi vinder. Woo! Okay, hvor mange kills fik vi lige der? Det gik sgu da mega godt. Damn. Nå, men yeah. Jeg tror, at... Wow. Wow. Åh, sådan der. Men jeg tror, jeg vil takke af for den her video. Det har været super hyggeligt at lave en survival games video for jer. Og hvis I kunne lide den, så vil det gøre mig super duper glad, hvis I gik ned og smed et like på den her video. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt alle sammen, til vi ses igen. Adios.